så skal vi lige lave telefonspil med en, så det gør vi bare lige nu. Vi skal være stille. Kæft. Nu vær, film til mig. Ja, goddag. Det er Carl Bauer fra Dildo Service. Hvor er I latterlige? Du har bestilt en sortepær på 19 cm. Og hun lagde på. Ja, folkens. Det var første klip. Vi ses i næste. Det var næsten nok. Lige ved skvært for at optage det. Nej. Jeg sletter billeder. Skal Emil være med? Hvad vil du, Jens Martin? Det er Emil. Fra YouTube! Og så hopper vi! Yes! Så lægger man sig her. Så? Er du ikke sød og glad for jackass? Jeg tager billeder! Ja! Skal vi lige se, om vi klarer det sygeste hop over den der? Okay. Ja. Okay, Niklas, så skynd dig, vi har ikke så meget tilbage. Jo, Niklas! Han er så syg, den der bak der. Må jeg lige prøve? Hold mit kamera. Okay, 20 sekunder. Jeg vil. Sådan. Prøv lige at holde mit kamera. Jeg holder det. Skal jeg bare optage også? Jeg kan godt mærke, at du optager! Hvor fanden har du zoomet ind? Det har jeg bare. Kom nu fart på, Mikkel! Hvad fanden laver du? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg er bare kendt. Men jeg troede, du ville flyve ned ad den bakke der. Fuck, det er sygt det her! Shit, mand. Jeg skal hoppe op, det hop på den side, det kommer man jo aldrig op til starten. Mikkel, så går du amok nu. Den bakke der nu! Nej, jeg flyver bare, så skal du bare flyve! Jeg kan ikke holde kamera, jeg er stille, mand. Vi ses, YouTube! Gør det ondt, hva'? Fik du lige et løghug, hva'? Fik du lige et løghug? Vi kan ret meget prøve til, hvis det er det. Pikker, for helvede! Facebook, det her. Jeg kan kraftigt ikke stå stille på den forbandede. Jeg kan lige ryste lidt. Så ryst den da. Ryst den da. Det gjorde det. Jeg filmer. Jeg filmer stadig. Lortetissen, mand. Vi ses, YouTube. Vi ses i næste video. Ja, hej.